Den første, personens navn og historie, og den anden, det er menneskets opfattelse af sig selv. De kan sige til sig selv, hvem er jeg? Jamen, det er noget med, hvem man er. Altså, hvem man er udadtil til andre folk. Jeg tænker på de der film, hvor at mennesker stjæler en andens identiteter og tager en andens penge. Okay. Ja. Ja, præcis. Er det sådan det eneste? Ja. Identitet. Det ved jeg ikke helt. Det siger jeg ikke noget? Nej. En, der... så siger jeg en person, for eksempel mig, så har jeg mine egne holdninger. Og jeg har mit eget tøj. Og familie og så videre. Det er så min identitet, hvor jeg bor og alt muligt. Alt der er sådan personligt. Det gør, at jeg har en identitet. Okay, Det handler jo om ens personlighed. Hvordan man er som person. Værsgo. Ja, men det er lidt svært ved at udtale mig omkring, hvad identitet er, fordi jeg er ligesom i sådan en identitetskrise. Jeg tænker meget på den måde, man bliver formet på som menneske i et samfund. Altså mere ens dannelse end ens uddannelse og ens hvad skal man sige, familiemæssige ophav. At det er de ting, som du reflekterer over igennem dit liv, fra du er ganske lille til en gang krasser af. Jeg ved ikke, hvad det er. Farvel. Så siger jeg jo personlighed og kultur.